Der er premiere på Sand Lake Fever, hvor vi har haft sådan et diamondområde nu her, hvor der har været en masse mennesker inde for en goodie bag, og et billede med Silas, og alle er glade, tror jeg. De har fundet champagne, og stemningen den er sådan helt. Og vi glæder os for lige om lidt til at gå dørene op til den fantastiske forestilling, og i sommer var jeg glæder mig helt meget, så det går i gang.